Jesse? Ja? We have a problem. We have two robots in the squad now. What do we do with the names? Well, I think the original robot has obviously earned the right to be called whatever he chooses to be called at the moment. And the second robot has indicated that his nickname is Mudri. So I think we're going to go with those. So it's Robert and Mudri for me. Yeah, I know. We have one Robert. He's our best player. So he's Robert. And you can call me Mudri. That's my nickname. So Mudri? Mudri, yeah. With M-U. Mudri, yeah. Jeg tror, vi har fundet en god løsning. Jeg spurgte Robert en af de første dage, om han havde et kælenavn. Og det sagde han, at det var Mudri. Og det gør det nemt at kende forskel. Roberto. Roberto. Se chama Roberto. The name is Roberto. Det gør det i hvert fald en del nemmere, at vi bliver kaldt noget forskelligt, fordi der var nogle episoder, hvor det var lidt forvirrende i starten. And I guess some of the fans would like that as well. It's a bit easier than Mudrasia. Yeah, it's easier because for you guys it's hard to pronounce Mudrasia. So yeah, let's stay Mudri. Har du aldrig haft et kælenavn? Jo, jeg har haft rigtig mange kælenavn, faktisk. Der er ikke blevet udviklet noget kælenavn til Robert, tænker med alle de mål og så videre. Altså, den første Robert. Kong Robert er der gået lidt på, har jeg set på de sociale medier, men ellers har der ikke været noget. Det er svært at finde på et navn, synes jeg. Skov, det fungerer ikke rigtigt, synes jeg. Så Robert, den holder. Den holder endnu. Hvis du skulle vælge et af de rigtig mange kælenavn, du har haft, hvad skulle det være så? Bare i teorien. Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan godt lide at bare være mig selv, tror jeg. I kommer det ikke nærmere med de kælenavn. Nej.